Her har vi sinusrelationerne for den vilkårlige trekant, som vi ser hernede. A, B og C. Og for at bevise den, så ved vi, at sinus til A og A er lige med sinus til B og B. Det er den del, vi først vil prøve at bevise. Derfor tager vi sinus A lige med på B og A og C. Og sinus til C er lige på B og A. Og det kan vi se her, fordi vi kender den retning af trekanten, hvor A, sinus til A er lige den modstående hypotenuse delt med modstående katete delt med hypotenusen C. Og igen for den anden her. Godt. Nu ganger vi på B, eller vi isolerer på B på begge ligninger, så vi får på B er lige sinus til C gange A. Og på B er lige sinus til A gange C. De to ting kan vi så tage sammen. Så der står sinus til A gange C er lige sinus til store C gange B. Og herfra kan vi så dividere på begge sider, og så får vi det her. Og C. Og det samme kan vi så gøre igen for den anden her. Sinus til B over lille b, og sinus til C over lille c. Og så vil vi igen gå gennem samme proces, og så ende ud med, at der så står sinus til B.